Hej alle sammen og velkommen til den her serie. En ny serie, som jeg har valgt at kalde Random Class. I dag der er det MSMC med det her. Nøj. Var det tæt på. Og vi har en C4 sandwich her. Ja, og J han er nok lige livet, fordi han skulle have noget at spise. Jeg er stadigvæk inde. Nå, det var bare helt stille. Men han lever om lidt. Lige om lidt. Fordi han skulle have noget. Skal have mad. Nu lever jeg. Nå, men vi ses amigas. LOL. Nå. Så er der kun lige mig. Og hvis I ikke har set det, så har jeg fået en outro. Ja. Så det er jo meget lækkert. Ja. Shish-kebab. Han er min. LOL, wallbang er ham. LOL, hvor nice. C4 sandwich. Jeg er rimelig okay med C4. På grund af, at jeg har spillet rigtig meget med C4 i en gang, der spillede jeg med det på alle mine classes. Og der sådan hver match, så fik jeg mindst 5 kills med det. Og jeg har været rigtig god en gang. Det er også derfor 5 nucleus. Oh my Jesus. Nej! Det var min tag. Ej. Skulle man lige have lov til at sige. Altså, C4 sandwich. Nej, okay. Når man siger C4 sandwich, det kommer fra en, der hedder Mærkaptam Kage. Shout out til ham. Så får man nærmest hver gang et kill. Men når du siger C4 sandwich, så rammer du nærmest hver gang. Okay, klar? C4 sandwich. Jeg ramte. C4 sandwich. Der ramte jeg ikke. Jeg sagde også næsten hver gang. Det er sådan noget, jeg har. Det er nok ikke mere. Det er sådan lidt. C4 sandwich. Se. Hov, jeg skriver nu. Mit tastatur. Jeg kan ikke røre mig. C4 sandwich. Lol. Op i vejret med den. Kunne man godt lige sige der. Ej, undskyld. Jeg ved godt, det er meningen, jeg ikke må tage noget op også i den her. Men, aquacamo, og så lige laser, og det. Og sådan en her. Mere noob kan det ikke være. Jeg skal bare lige have en care package. Det er det dejligt. Tør du rushe med den her? Tør du, eller tør du ikke? Jeg tør ikke, kan man så se. For så havde jeg fået... der var den der en til. Det er lige, jeg må bruge den indtil for en care package. Jeg vil. I will get that care package. Der, den ligger her. Ikke længere. Jeg tog endda et våben, som var lidt lettere, som jeg troede, jeg kunne få nogle streaks med. Men det er fordi, i morgen, og når jeg laver videoer, så er det lidt svært så at spille, så nu starter vi lige op, okay? Så. Psst. Så kan I nyde den dejlige musik, der er i baggrunden. Au, det går ondt i hovedbunden. Når jeg har haft tæt på rimelig lang tid, så kan det godt være sådan knæve lidt i hovedbunden. Og der er det der Engino på, kan du se. Jeg har helt glemt perks. Så havde jeg klart sagt dem til.
Nyd musikken. I wanna show you dear. You remedy, call me your magazine. Your doctor, yeah, how do I know? Finish wherever you need. Turn me on and turn on. I wanna show you, dude. Åh. Så tæt på. Så vildt tæt på. Men det er mappets skyld, jeg er. Nuketown, det er, jeg synes bare noget af det værste, der er blevet lavet i verden. Det var godt i Black Ops, der var det et godt map. Men i Black Ops 2, der er det så lort, for alle bruger bare shotgun. Endelig, we get the care package. Lighting track måske også. Yes. Ah! Teammate blocks. Selvfølgelig så skal gamet til slut nu. Så lad os bare skyde med det. Den fik der også et par. Bare skynde os lige. Så vi leder godt bare lige til den deroppe. Så kunne det være lækkert at få last kill. Ej, det får vi nok ikke. Ej, det var fordi jeg ville undgå tags, når jeg lige kom ind med sådan en lille hæfter her. Så skal jeg godt have med en lille hæfter. No. Det var alt for denne episode. Vi ses. My house. Take it to my house. Ej.